Hvorfor døde Jesus? Det er et spørgsmål, vi alle sammen må stille os selv på et tidspunkt i løbet af vores liv. Og jeg vil gerne prøve at forklare det med den her simple illustration. Altså, Jesus han kom for at tage straffen for vores synd. Alt det forkerte, vi har gjort eller ville gøre, det var det, han kom for. Altså, du ser jo egentlig pæn ud. Sådan lidt læskende og lækker. Men problemet er, at vi har alle sammen gjort ting, som vi ikke burde. Det kan være, at vi har råbt af vores forældre. Det kan være, at vi har løjet for nogen, vi kender godt og egentlig holder af. Vi har såret nogen eller os selv på forskellige måder. Alt det her synd, når det kommer ind i vores liv, så påvirker det os. Det ændrer os. Uanset hvad synden er, så er det noget, der ødelægger vores relationer til hinanden og til Gud. Og Gud han så det her og sagde, det var ikke det, du var skabt til. Så han havde en redningsplan. Og den redningsplan var Jesus. Jesus han kom og levede det perfekte liv. Alt det, som vi ikke magtede, det gjorde han. Hvad ville der egentlig ske, hvis synden kom ind i Jesu liv? Da Jesus han tog synden på sig, så tog han synden med i graven, og han kom tilbage med helt nyt liv. Han besvarede synden. Alt det, som vi ikke formåede at gøre, det gjorde Jesus. Dig med al vores synd, alt hvad der gemmer sig i os, har muligheden for at sige ja til Jesus. Vi har ikke brug for synden mere. Synden er besejret ved korsets kraft og ved det liv, som Jesus' opstandelse har givet os. Når du siger ja til Jesus og beder ham om at fylde dig med sin kraft, så ændrer det alt. Jesus giver frihed. Du kunne ikke have fjernet synden i dig. Du kunne ikke have fjernet det her af dig selv. Kun Jesus kunne gøre det. For han døde og opstod for at bekæmpe syndens kraft i dig og give dig frihed. Derfor døde Jesus.